Så er det blevet tid til at slappe af i kroppen. Sid stille og roligt på din stol. Placer hænderne et sted, der føles godt. Måske på dit hjerte, eller måske på dine lår. Så lukker du øjnene, og så skal vi til at trække vejret 3 gange dybt ned i lungerne med næsen. Så vi starter nu med den første vejrtrækning. Træk vejret ind igennem næsen, så meget du kan. Hold en pause, og pust så ud med munden. Så trækker du vejret igen dybt ned i lungerne med næsen. Hold så en pause, og pust ud igennem munden. Så trækker du vejret igen dybt ned i lungerne med næsen. Hold en pause, og træk og puster ud igennem munden. Mærk nu, hvordan din krop er blevet stille og rolig. Så forestiller du dig, at du er et træ ude i skoven, som har dybe rødder ned i mor jord. Så hver gang du nu trækker vejret, så bliver dine rødder i fødderne større og større og dybere og dybere. Så til sidst når dine rødder helt ned til mor jords centrum. Mens du gør det, så oplever du måske at se et stort smukt træ i en vidunderlig skov. Så nu står du bare og nyder fuglenes kvidren og solens varme stråler. Sid lidt og mærk efter i kroppen og lyt så til fuglene og vandet, der risler i bækken. Du har nu siddet stille og roligt og slappet af, og skal nu til at vågne op igen. Så træk vejret dybt igennem næsen, og pust ud igennem munden. Så åbner du dine øjne, og sidder nu stille og roligt på din stol.